Would you help set the mood for our new guest? Let us begin. Our service is still off limits to me. What do you need? Guns. Lots of guns. I denne uge er der premiere på den tredje film om actionhelten John Wick. Keanu Reeves er tilbage i rollen som nærmest uovervindelig og usædvanligt charmerende lejemorder, som denne gang jages vildt af alskens håndlangere over hele kloden. Ja, John Wick kapitel 3 er et storladent action-epos. Og det er særdeles imponerende, hvor stilsikkert og stærkt serien har udviklet sig for en relativt lille actionperle fra 2014. Daisy. I lost everything. That dog was a final gift from my dying wife. Og nu til en mægtig trilogi, der buner af eksotiske locations, karismatiske karakterer og ikke mindst herlige actionsekvenser. Og udover den veloplagte Keanu Reeves, så har noget af det allerbedste ved filmene været kameraarbejdet. Hvert eneste slag, spark og skud kan tydeligt ses og mærkes, og det er vel at mærke en dansk fotograf, som har skudt seriens to seneste kapitler, Dan Lausen. Vi talte forleden med Lausen, som vi også interviewede sidste år. Dengang talte vi om danskerens bedårende billeder i The Shape of Water, som sikrede ham en Oscar-nominering. Det var Roger Deakins og Blade Runner 2049, der vandt statuetten, men vi var alligevel nødt til at høre ind til hele Oscar-eventyret. Jamen, det var en fantastisk oplevelse, fordi, og specielt den måde, jeg fik det at vide på, det var min datter, der ringede til mig. Jeg var ved at forberede John Wick nummer 3 i New York, og så gik jeg en eller anden morgen, mandag morgen, hvornår det nu var, nede på 42. gade, og så ringer min datter og siger, hej far, har du hørt, du er nomineret? Så siger jeg, what? For achievement in cinematography, The Shape of Water. Så det var fantastisk, og så, ja, så var der bare et langt run op til selve festen, hvor min datter så kom over igen. Ja, det var meget spændende, det var sjovt, og Guillermo fik en pris, og filmen fik en Oscar, og production designeren, og, men jeg fik ikke nogen, og helt uretfærdigt selvfølgelig. Mr. Wick broke the rules. I trust you understand the repercussions if he survives. Men så for at dykke ned i John Wick-universet, fordi ja. Nu har du jo selvfølgelig fotograf på 3'eren. Du var også fotograf på 2'eren. Ja. Og jeg godt tænke mig at høre, fordi på den første, der var du så Chad, instruktøren her, sammen med David Leitch, der sådan var instruktør på den. Og David Leitch tog jo så fotografen fra den med videre til Atomic Blonde ja. og så videre. Ja. Så hvordan var det, at Chad, hvad skal man sige, faldt over dig? Jeg lå nede på Fifth Avenue, og så kom han over, og så faldt nej. han havde set, jeg havde lavet Crimson Peak med Guillermo del Toro, og der havde han set traileren til den. Og var meget begejstret for looket der, altså sådan ret mørkt og stemningsfyldt og meget farvefyldt. Og så ringer han til mig, og så siger han, jeg vil gerne have, du kommer til New York og holder et møde. Så tænker jeg, åh ja, det var da fedt, og John Wick, jeg vidste ikke en skid om John Wick. Så jeg måtte selvfølgelig se den film og tænkte, holy Moses, det her det er en masse action, som jeg ligesom ikke er vant til. People keep asking if I'm back. Yeah, I'm thinking I'm back. Så fløj jeg til New York, og så siger han, han elskede Crimson Peak, han elskede farverne, han elskede looket og den mørke side af det hele. Og det var jeg selvfølgelig glad for. Og så siger han, han vil gerne lave en John Wick nummer 2, som var mere sådan Bertolucci-orienteret. Og så siger jeg, Bertolucci og John Wick, det var ligesom, jamen han ville skyde det mere white, han ville gerne ind i en mere klassisk look, fordi han synes, at den måde Keanu gjorde sine ting på var så fantastisk, så det kunne godt bære en mere widescreen, altså større billeder, look i forhold til Bourne for eksempel, hvor alting er håndholdt og super tæt og kaosagtigt. Og det synes jeg selvfølgelig lød spændende. Og så snakkede vi selvfølgelig en masse om, hvordan den skulle laves, og der var en masse problemer med manuskriptet på den, så der var ligesom forberedelsen var lidt kompliceret på nummer 2, fordi at Chad var så enormt hængt op på manuskriptet. Men vi kom igennem den og lavede den, og det var fint, og alle var glade, og den tjente en masse penge, så vidt jeg ved. Og så skulle vi lave 3'eren selvfølgelig, og så snakkede vi bare om, at 3'eren skulle være mere. Den skulle have mere af det hele i forhold til 2'eren. Det er jo klart, når du laver nummer 3, så skal den ligesom være
dobbelt så god som 1 og 2 til sammen. Og det synes jeg, den er blevet. Jeg synes, det er fedt, at det ser fedt ud, og det er en sjov film. Change of plan. The Continental. Can you see that he's received by the concierge? Yes, sir, Mr. Wayne. Blandt andet fandt vi ud af, at vi ville lave regn i alle scenerne i New York. Altså hele filmen skulle foregå om natten, undtagen den lille smule, der er i Marokko om, i dagtimerne i ørken. Ellers skulle alt være nat. Og det er jo smadret spændende for en fotografs point of view synspunkt. Men det der med at lave regn i New York er ret kompliceret. Fordi at få tilladelse til noget som helst, lige meget hvad det er i New York, er kompliceret. Men så få tilladelse til at lave regn, det er ligesom crazy. Og så begynder vi at snakke med de der hestestunts, og vi har sådan forskellige idéer om, hvor det skal være henne. Og det, der er interessant med New York, det er jo, at New York er jo en meget, meget mørk by. Man tror, den er meget lys, men den er faktisk virkelig mørk. Så vi havde forskellige locations, vi ville prøve at filme, og det fik vi så ikke lov til, og så kunne vi ikke være der, så kunne vi ikke være der. Vi ville filme under de der elevated altså subways, der hvor skinnerne kører op i luften, ligesom i French Connection. Og så fandt vi ud af, hvordan skulle vi regne, hvordan skulle alt muligt med regn. Der var også en stor sikkerhedsting der. Så kommer hestetrænerne, og så siger de, men heste kan ikke løbe i regnvejr. Og jeg er jo sådan lidt, nu skal de, fordi vi har besluttet, at det skal være regn. Så siger de, men altså heste kan ikke løbe i regnvejr. Så siger de, hvad gør de så ud i naturen? Jamen det her, det er ikke naturen, det er jo ligesom i New York, så der er ikke noget regnvejr, hvor hesten er. Nå okay, så der var ikke noget regn. Men så kan heste heller ikke løbe på asfalt. Så man bliver nødt til at lægge sådan nogle gummimotter ud, ligesom man har i yogacenter. Så det lavede vi altså 5, 6, 700 meter motter ud for at beskytte hestenes hår. Så på den måde, det var ret stort. Det var relativt besværligt at lave det, vil jeg sige. Og tog en hulens masse tid. Men det betalte sig, vil jeg sige. Ja, det betalte sig. Det ser jo fedt ud. Det er sjovt. Nu nævnte du jo Bourne før, og jeg elsker Bourne-filmen. I hvert fald de første par stykker, kan man sige. Jeg synes, den kører lidt af sporet mod slutningen. Og der var mange, der prøvede at efterabe den der, det man jo kalder shaky cam, stilen, kan man sige, uden så meget held. Jeg synes jo, Greengrass er god til at gøre det, hvor du stadigvæk føler, at du har intensiteten og rytmen i det, men jeg stadigvæk føler, at jeg har et ordentligt nok overblik, at jeg ikke missede alle de vigtigste detaljer. Ja, ja. Det er jo selvfølgelig jo en helt anden grøft i forhold til det, du laver også her på John Wick. Synes du også, at det her også har sin validitet, eller synes du, det ikke er sådan... Nej, jeg synes, jeg er helt enig i, at de første Bourne-filmer var ligesom sådan ny epokegørende, så man var ligesom, holy Moses, for det, altså det var klart, altså du kan sige, selvfølgelig har jeg set actionfilm, James Bond er også total action, men hvor jeg synes, at John Wick har den styrke, at det er meget mere real, hvorimod, og der kan man sige, James Bond, det er jo mere sådan fantasi, for så springer de en eller anden olieboreplatform i luften, eller hvad pokker ved jeg. Men jeg synes, Bourne var godt lavet, og det var fantastisk. Der var meget energi i det, men det var som om, at du kunne ikke komme efter det, fordi det var så meget Bourne, så du kunne ikke ligesom efterligne det. Og så var det også, at Chad ligesom siger, at jeg vil lave en anden. Fordi halvdelen af Bourne, det er jo ikke ham, der laver det. Halvdelen er jo stuntfolk og sådan noget. Og det var det ikke. Chad ville ligesom sige, at det her det er Keanu Reeves, han laver det hele selv. Og derfor har jeg mulighed for at skyde større billeder. Han er jo et vidunderligt menneske. Altså han er en så dedikeret, og han elsker at lave det, han gør, og han er meget, meget, meget præcis, og meget oppe på, at det skal være rigtigt. Altså, han går meget op i hele filmen, det er ikke sådan, at han går op i sit eget skuespilleri eller sin egen stunt, han går ligesom op i hele looket, det hele, og det er jo virkelig skønt, når man er sammen med sådan nogle spillere, som ligesom ikke kun går op, og nu skal vi spille, men det er filmens univers, han går op i, og det er fantastisk, og jeg tror, ham og Chad, de har et meget, meget tæt forhold til at lave den slags film, vi laver. Altså, han er en meget stor inspirator for hele processen. Og en del af manuskriptet. Jeg tror, de arbejder rigtig tæt sammen om det hele, og det må jo være spændende for alle. I stedet for bare, her der er et manuskript, skal vi filme det. Så det, han gør, er jo i sig selv fuldstændig umuligt. Altså, det kan man jo ikke, når man er midt i 50'erne. Altså, jeg ville kunne overleve i 3 minutter, ikke? Så ville jeg bare dø. Men han er jo en meget hårdt arbejdende skuespiller. Jeg ved godt, det er enormt tidligt at tale om det her, men nu udtalte Keanu jo lige her forleden jo, at han ikke nødvendigvis ser træerne som et punktum for sagaen, og nu hvor du netop taler også om det her med, hvor god en interaktion du både har med Chad og med Keanu, har I overhovedet udvekslet en eneste sætning om en potentiel 4 endnu? Jeg har altid sagt, 4'eren, I skal ikke ringe til mig. Så siger Chad, jamen jeg har jo det telefonnummer, så siger jeg, jeg tager ikke nummer. Nej,
Altså, jeg ved det ikke. Lige nu skal jeg ikke lide nummer 4. Lad os se, hvad der sker. Man aner det jo ikke. Nej, nej. Det kommer an på, hvordan det går, hvordan træerne kommer til at gå. Ja. All of this for what? Because of a puppy? Wasn't just a puppy.